Velmødt til en ny bibeltime efter påske. Vi er altså kommet til 2. Mosebog, kapitel 32-34. Et utroligt dramatisk afsnit, som vi skal bruge tid på denne formiddag. Vi vil bede sammen, før vi begynder på bibeltimen. Tak, Herre Jesus, for det levende Guds ord, som også i dag taler til os og vejleder os. Tak, Herre, for det nådeord, du møder os med, også i dette afsnit fra 2. Mosebog. Hjælp os til at se forsoningens under i forlængelse af det, som dette afsnit vil tage. Velsign dit ord. Amen. Det er Sigrid Undset, som siger det. Menneskenes hjerter er til alle tider det samme. Vi lever i en verden, hvor vi stadig håber, at verden skal blive bedre, at menneskene skal blive snillere. Og gang på gang så skuffes vi. For det viser sig altså, at menneskene bliver ikke snillere. Og vi troede, at vi var færdige med krig i Europa, og så er der pludselig krig i Europa igen. Vi nikker og ved desværre, at verden er på vældig mange måder, trods alt forandring, den samme. Og i den sammenhæng er det veldig interessant at stanse ved 2. Mosebog, kapitel 32, 33 og 34. For her møter vi altså et Guds folk, som virkelig har oplevet Guds store under. Gud har ført dem ud af Egypt påskenatten. Han har ført dem gennem det røde hav. Han har mættet dem med manna i ørkenen. Han har givet dem sejr over amalekittene. Han har sluttet pagt med dem ved Sinai. Den ene velsignelsen har dynget sig op på den andre, og man skulle tro, nå måtte vel troen på Gud være grundfæstet i dette folk. Nå kunne de aldrig svigte ham. De havde hørt, at du skal ikke have andre guder end mig, og vi er ligesom indstillet på, nej, det må de da for alt del ikke gøre, efter alt det, de har oplevet. Og så kommer altså chokket i kapitel 32. Fordi Moses ikke længere er synlig, han er oppe og fuldfører pagtsaftalen med Gud. På Sinai, så bliver folket utålmodigt. Og så viser det sig, trods alt det, de har oplevet, så er der ikke sket nogen forandring med folket. Det er fortsat folket fra Egypt. Og de bærer Egypt med sig i sine hjerter. Selvom de ytre sæt har forladt trældommen, så er de fanget indre sæt. Og det, de gør, når Moses bliver borte, er, at de bliver utålmodige, og så vil de have en synlig Gud. De var vant til det fra Egypt. Masser af guder, masser af afgudsbilder. Hvor er Gud henne? Vi kan ikke se ham. Vi må have et synligt tegn på, at han er med os. Og så er det en bedrøvelig historie at læse, hvordan de går til Aaron. Han, som jo skulle være lojal mod Moses om nogen. Han, som var bror og talsmand. Men der skal tydelig ingen overtalelse til, før Aaron er i færd med at indfri deres ønske, giv os en Gud. Og så er Aaron og folket i gang med at lage en afgud. Og i løbet af et øjeblik, så har Aaron fået samlet guld nok til, at han kan skabe en af Egypts guder og fremstille et gudebilde, som ligner kalven. Og dermed, her har du din Gud Israel, nu kan du dyrke ham. Og så samles folket til en tøjlesløs gudstjeneste, som giver ekko helt op på toppen af Sinai, der Herren snakker med Moses, og der Herren kan fortælle Moses, folket har allerede forladt den vej, som du har ført dem ind på, de har allerede brudt med pakten. Ak. Tænk, at de ikke har lært noget. Men du trænger vel ikke at gå til 2. Mosebog 32 for at vite, at slik er det. Se der omkring. Vi lever på toppen af velstandspyramiden i verden. Vi har et af de rigeste land i verden. Og hvad dyrker vi? Vi dyrker alle Guds gaver, men ham selv har vi ingen brug for. Vi har travlt med at prøve at kvitte os med enhver påmindelse om ham, som har givet os alle disse gavene. Prøver at blive kvitt kristendom så godt vi kan, for hvad skal vi med den? Vi klarer jo os selv. Og så er mennesket uforanderlig på den måde, at vi alle er ægtefødte barn til vores stamfar Adam og bærer med os Guds oprøret og synd i hjertet. Og det er ubehageligt. Og jeg skjønner godt, at
man i mange sammenhænger har sluppet at tale om synd, for det er så enkelt. Jeg liker det så dårligt. Og det forstår jeg. Det vemodige er altså, at vi er nødt til at snakke om det, for det er en del af den virkelighed, du og jeg lever i. Og du trænger ikke at gå til naboen, og du trænger ikke at gå til Aaron eller israelitterne. Du finder det i dit eget hjerte. Egoismen, selvoptagtheden, stoltheden, misundelsen og hvad det er, alt sammen. Vi kender det lidt for godt. Og har du en smule sandhedserkendelse, så ved du, at du trænger ikke løbe langt for at møde dette, for du møder det i dit eget hjerte. Nej, guldkalven, det handler desværre ikke bare om alle de andre. Jeg er stygt ret for, at det handler om dig og mig også. Vi er flinke til at grabbe til os. Og vi er ikke altid vældig villige til at give fra os det, vi har fået samlet. For det er nu så godt at have den tryghed. Og så har vi lært, at vores tryghed skal være i Gud. Men så er det så godt at have lidt ekstra tryghed, for hvis nu Gud skulle svigte, ikke sant? Så er det så greit at have lidt selv og kunne stå imod med. Og så bliver det til, at vi så ofte lever selvcentrerte liv, hvor vi er så optaget med os selv. Jeg så, at Agderposten havde en leder her om dagen om redningen af en hund i Påskefjellet, målt op imod alle dem, som samtidig holder på at gå til i Middelhavet på flugt fra Afrika til Europa for om muligt at få et bedre liv. Hvor er sansen for proportioner? Hvad er det, som fylder vores opmærksomhed? Og så er det nok desværre slik, at det er ikke bare Israel, som sliter med fortid og med afgudsbilder. Vi sliter nogen hver. Moses forhører om guldkalven, og han forhører om den på en chokerende måde. Lad mig få lov at læse lidt fra kapitel 32. Der sagde Herren til Moses, skynd dig ned, for folket dit, som du førte op fra Egypt, har gjort nu forfærdeligt. De har allerede bøjt af fra den vej, jeg pålagde dem at følge. De har laget sig en støbt kalv, kastet sig ned for den, offret til den og sagt, dette er Guden din Israel, som førte dig op fra Egypt. Og Herren fortsatte, jeg har holdt øje med dette folket, og se, det er et stivnakket folk. Bland dig nu ikke ind, for min vrede skal flamme op mod dem og fortære dem, men dig vil jeg gøre til et stort folk. Hvad i alle dage? Gud, hvad er det, du siger? Og så får vi det næste chok i denne teksten. Den Gud, som har udvalgt Israel, som har ført dem ud af Egypt, han siger til Moses, træk dig tilbage for dem, de har ikke noget at samle på, nu gør jeg dem til ingenting, og så gør jeg dig til et stort folk i stedet. Ja, der står i Jakob 1, at Gud frister ingen. Men sandelig kan du blive i tvivl, når du læser her i 2. Mosebog 32, for dette er der vel en ren fristelse for Moses, og for tilbud om at blive leder for Moses folket i stedet for Israels folk. Vi møder Gud i mærkelige situationer gennem skriften. Tænk på 1. Mosebog 22. Herren sagde til Abraham, tag din søn, din eneste, din elskede, og gå og ofre ham på Moria fjeld. Gud, hvor er du henne? Gud, hvad er det, du siger? Hvad er det, du gør? Har du aldeles mistet vettet? Hvad er det, du beder om? Nu har du omsider og gitt Abraham en søn, og så beder du ham om at ofre ham. Og her, du har omsider og udvalgt dig et folk, og så siger du, du vil til intet gøre det. Gud, hvad gør du? Og jeg aner vel, at han kan have nogle tanker i den retning, den gode apostel. Tre gange havde han bedt Herren, tag fra mig denne torn i kjøttet, denne satans engel. Herre, det er plagsomt. Herre, det ødelægger min tjeneste. Og Gud tillod, at den blev. Iblandt er det sandelig vanskeligt at forstå, hvad Gud gør, og hvor Gud er henne. Når du synes at få Gud som modstander, jamen er ikke han nådig og barmhjertig? Er han ikke den, som er ute for at velsigne mig? Og så kan jeg opleve, at han møder mig som fiende. Nej, det er sandelig ikke enkelt. Der står ret nok i 2. Mosebog 22 som overskrift, at Gud satte Abraham på prøve. Det er apostlen Peter, som i 1. Peters brevs første kapitel siger noget, som du og jeg skal lægge mærke til. Lad mig få lov at citere det for dig. 1. Peter 1, vers 7. Slik bliver troen deres prøvet.
Selv forgængelig guld bliver prøvet i ild. Troen, som er mye mere værd, må også prøves, så den kan blive til pris og herlighed og ære, for det er, når Jesus Kristus åbenbarer sig. Og Jakob siger i indgangen til sit brev, se det bare som en glæde, søsken, når der møder alle slags prøvelser. Ærligt talt, er ikke dette lidt overspændt? Se det som en glæde, når man kommer ind i alle slags prøvelser. Jamen Gud, skal livet da være vanskeligst muligt? Kan ikke du gøre det lidt enklere, i stedet for at lægge alle disse prøvelser i vejen med? Og så er det altså en del af Guds underlige følelse med sit folk, at han sætter dem på prøve. At skal troen bevares og vokse og blive en sand Guds tro, så er Herren nødt til at prøve den. Fordi det viser sig så mye tro, i virkeligheden var tro på mig selv. I virkeligheden ikke har den festet rødtene, slik at den tålte, når livet gik imod og blev anderledes end det jeg tænkte. Og så er der ingen, som vil leve med Gud, som undgår at opleve dette, at Gud tillader prøvelser ind over livet dit, ind over livet mit. Vi får alle vort. Og på den måde er det Herren ønsker at binde os til sig. Men undervejs, så kan du sandelig komme i dyb anfægtelse. Gud, hvad gør du? Hvad er det, du holder på med? Abraham fik sit svar. Der var en vær, som ventede, og som kunne erstatte Isak. Moses får sit svar også. Men sandelig får han ikke enkelt. Han udfordrer os på dette. Moses, nu vil jeg satse bare på dig. Og så bliver Moses storhed synlig. Og jeg bliver betaget, når jeg læser dette. For Moses er et menneske med selvindsigt. Det er slet ikke alle, som har det. Moses har det. Han ved, hvem han er. Han ved, at han er ikke et hår bedre end det folk, han er sat til at lede. Han ved, der bliver ikke noget bedre resultat, om der bliver et Moses folk i stedet for et Israels folk. Og derfor må han afvise den prøvelsen, Gud udsætter ham for. Ikke tale om, jeg kan ikke trække mig tilbage. Herre, det er dette folk, du har udvalgt. Det er dette folk, du må føre til målet. Kan du ikke føre dem til målet, så kan du ikke føre nogen til målet. For vi er af samme ulder, alle sammen. Der er ingen forskel. Alle har syndet og har ingen del i Guds herlighed. Nej da, Moses er ikke frommere eller bedre end de andre. Han er også af synderslægten. Adam er også hans stamfar. Og så står Moses imod den prøvelsen, han udsættes for, og giver klar besked til Gud. Du kan ikke trække det tilbage nu. Du har selv udvalgt dette folk. Hvad vil egypterne sige, hvis de ser, at du lader folket gå til grunde i ørkenen? Hvad slags vitnesbyrd er det? Herre, når du har bundet dig til dette folk, så må du stå ved det. Har ikke du lovet Abraham, Isak og Jakob? Og så løfter Moses tilbage Guds løfter i ansigtet på den almægtige. Og så står der så flot, der angrede Gud det, han havde sagt. Guds nu, som svar på Moses indvendinger. Og Moses vokser i vores øjne, og vokser ikke i egne øjne. Der står i kapitel 12 i 4. Mosebog, Moses var det mest sagtmodige menneske på jorden. Nej, han har ikke høje tanker om sig selv, og han får ikke chancer til at få det, når han skal lede et så stivnakket folk. Men det er hans folk. Og han svigter dem ikke. Heller ikke, når fristelsen lå nær for, at han bare lod dem gå på båden, og så satse på sig selv i stedet. Det er det sande hyrdesind. Det er den gode hyrde. Han, som ikke er til for sig selv. Læs Ezekiel kapitel 34 om Israels dårlige hyrder, som bare var optaget af at mæle sin egen kage, som udnyttede sauene, de havde fået ansvar for, og udsyge dem for selv at blive store. Og Herren siger, jeg vil selv jæte mit folk. Jeg vil tage mig af dem. Og så vil jeg give dem en god jæter. Og en dag stod han der. Jeg er den gode jæter. Jeg giver mit liv for sauene. Og så er der en mærkelig påske hilsen til dig og mig i disse kapitlerne i 2. Mosebog. For Moses beder altså for folket sit, og Moses bliver hørt. Og Moses peker frem mod en anden, som bliver den store forbedren.
apostlen, eller hvem som har skrevet, vi ved ikke hvem som har skrevet Hebræerbrevet, men det står i kapitel 7, vers 25. Derfor kan han fuldt og helt frelse dem, som kommer til Gud ved ham, fordi han altid lever og går i forbøn for dem. Jeg har en bruder ved Guds side, som altid træder frem for mig, og derfor har jeg en nådestrøm så vide, som himlens hvælving strækker sig. I første omgang er krisen afværget. Men så stiger Moses ned og skal møde folket, og så får han med selvsyn se hele løsnukkenheden, tøjløsløsheden, som har grebet folket, der de dyrker denne afguden, som Aaron har givet dem. Og der bliver Moses så ham, at han ret og slet knuser lovtavlene, som Gud har givet ham med pagtsaftalen med de 10 budene. Han knuser dem i biter, for nu er det ham, vreden tager i møte med dette folkets frafald. Og han kalder Aaron til ansvar, og Aaron er som en Simon Peters, ja, torsdagskvendt, like fejl og like undvigende, og undskylder sig og siger, at det bare blev sådan, jeg beklager, det var ikke meningen. Og så står han der så fejl, så det er pinligt at læse om Aaron. Og Moses kalder levitter, spørger om der er nogen, som står med Herren i denne situation, og levitterne stiller op, og 3.000 mand af folket bliver fældt. Forfærdeligt. Frygteligt. Døden rammer lejren på grund af deres synd. Og så kommer der igen et mærkeligt tekstafsnit. Dagen efter sagde Moses til folket, der har gjort en stor synd, men nu vil jeg gå op til Herren. Kanskje kan jeg skaffe soning for synden deres. Så vendte Moses tilbage til Herren og sagde, dette folket har gjort en stor synd. De har laget sig en gud af guld. Tilgiv nu syndene deres. Kan du ikke det? Så stryk mig ud af bogen, du skriver. Dette folket har gjort en stor synd. En af de store løgne, det er, at hvis man bare lader tiden gå, så forsvinder synden. Tiden læger alle så. Bibelen er vældig klar på det. Der er én måde, synden kan forsvinde på. Det er, at den sones. Det er den eneste måde, synden bliver bundet på. En dag på den store domsdagen, som kommer ved slutten af denne verdens tid og denne verdens historie, så skal Gud kalde alle slægter, alle mennesker, hele verden frem for sin domstol. Og så skal alle stå til regnskab for livene sine. Og den, som den dagen ikke har fået soning, vil opdage, tiden har ikke lettet alle så. Synden står der og anklager. Nej, for synd, siger du, den bliver ikke borte. Du kan prøve at glemme den. Du kan prøve at fortrænge den. Men den er der. Den er der om ikke andet for den hellige Guds ansigt. Og det er dødsens alvor. For selvom vi har fået tyttet ørerne fulde med, at Gud han er snill, og Gud han er god, og Gud han er kærlig, og Gud han er nådig, så siger skriften noget mere. Den siger, Gud er hellig. Gud kan vredes, og Gud vredes over synden. Og han ser aldrig gennem fingre med den. Nogen tror, at nåde betyder, at Gud ser gennem fingre med synden. Læs det gamle og det nye testamente og bliv klogere. Der er én mulighed for at blive kvitt synd, det er, at den sones. I den gamle pagt, så var man frem dyre ofre for at sone synd. Men det står vældig tydeligt i 4. Mosebog, synd gjort med løftet hånd, altså vildt og bevidst, findes der ingen soning for. Hvordan kan den sones? Jo, den som har gjort det må dø. Simpelthen. Og så ser vi, at Akan, når han har taget af det bandlyste gods i Jericho, i Josva-bogens 7. kapitel, han og hans familie føres ud af lejren og stenes, for de har gjort en bevidst vildt synd, og der findes ingen soning. Det er ikke muligt at sone på anden måde, end at han må bære skylden selv, og dermed så dræbes han. Hvorfor må Guds søn dø langfredag? Og ja da, vi får høre, at det er en solidaritetshandling. Vi får høre, at det er et martyrium. Jeg ved ikke alt det, som er sagt om det. Skriften siger, han måtte dø på grund af din og min synd. Derfor. Fordi Gud tager synd på alvor. Og derfor er langfredag en forfærdelig dag for dig og mig. For den kommer og siger til os, du er fastholdt i dine synder. Du kan prøve at lade, som om de ikke findes. Men en dag må du gøre regnskab for dem og betale for dem. Derfor kommer han for at betale i dit sted. Og derfor må han dø på korset. Nej, det er ikke et uheld. Det er ikke en tragedie. Det er ret og slet en vild handling fra Guds side
for det er den eneste måde, han kan få dig frelst på, ved at Jesus går ind under byrden af dine synder, gør sig til et med dem, og så rammer dommen ham, for at du skal gå fri. Paulus skriver det i Kolosserbrevets 2. kapitel, vers 14. Skyldbrevet, anklagebrevet, hjælpsbrevet, som var imod os, tog han bort ved at nagle det til korset. Det er langfredag. Han betaler min hjælp, for jeg er ikke i stand til at betale den. Og jeg har mye hjælp, det kan jeg love dig. Efter at have levet så længe som jeg har. Og jo, jeg ved om ting jeg sa. Jeg ved om ting jeg gjorde, eller som jeg ikke gjorde. Jeg ved om usandheter. Jeg ved om egoisme. Jeg ved alt for mye til at jeg liker at tænke på det, om ham som står her. Hvor skal jeg gå hen? Hvor kan jeg blive kvitt denne bør? Jo, siger skriften, et sted på Golgata. Han som ikke visste af synd, har Gud gjort til synd for os, for at vi i ham skulle blive retfærdige. Men lad mig gentage det. Ikke nar dig selv med, at dette skal nok gå over. Gud glemmer det nok. Han ser nok gennem fingre. Nej, siger skriften. Gud har en fortræffende god hukommelse, når det gælder dine og mine synder. Så god, at han ved, din og min eneste mulighed er, at han går i dit og mit sted og bærer dommen og straffen for os. Og det er det, som sker langfredag. Derfor er langfredag nok den lange fredag, men det er også den gode fredag. For den dag betales alles regning, hvis de bare vil høre det og tage imod det. Og det er det, Moses ved. Læg mærke til igen, hvad han siger. Det har gjort en stor synd, men nu vil jeg gå op til Herren. Kanskje kan jeg skaffe soning for synden deres. Moses må sige kanskje, for han er ikke Guds søn. Han er et menneske. Og Moses kunne ikke skaffe soning. Hvordan skulle han være i stand til at betale for folkets synd? Men Moses taler uden at vide det om ham, som skulle komme. Her går der en linje ret frem til langfredag. Og når han siger om sig selv i fortvivelsen, tilgiv nu syndene deres Gud, kan du ikke det, så stryk mig ud af boken, du skriver i. Så prøver han at tage på sig bør, en bør, som er alt for stor for ham. Og det er utrolig vakkert og utrolig betagende at se et menneske, som er parat til at gå fortabt, om det kan bære folket hans. Men Gud siger også klart ifra til Moses, den bør kan ikke du bære, det står i næste omgang. Dem som synder mod mig, stryker jeg ud af min bog, Moses. Ikke dig, men dem som synder mod mig. På regnskabets dag skal jeg gøre op regnskab med dem for syndene deres. Kanskje. Nej, Moses, du bare varsler en, som du endda ikke ved om, som kan. Og det er påskens vidunderlige budskab. Det, som var umuligt for Moses. Det, som er umuligt for Paulus, når han i Romerne 9 siger det samme som Moses. Kunne det være til nytte for mit folk, så var jeg rede til at være forbandet bort fra Kristus. Han siger, kunne det nytte for jødene, at jeg ikke var tabt, så er jeg parat til det. Moses har en kollega i det nye testamente, som har den samme kærlighed til folket sit, som Moses havde. Han er parat til at ofre alt, hvis det kan blive til frelse for de andre. Og Gud siger, det holder ikke, hverken for dig, Paulus, eller for dig, Moses, og det er ikke nødvendigt. For jeg har en plan klar fra evighed af, og den hedder Jesus. Og det er Guds vidunderlige plan, som kommer til dig og mig, ud af også dette skriftstykke. Det var en, som var villig at dø i mit sted, for at jeg skulle leve ved ham. Hør det. Uanset hvad du bærer med dig i bagagen i dag, uanset hvad som anklager dig, uanset hvad du ved om dig selv, på Golgata er alt opgivet. Og derfor kan 1. Johannes 1:7 skrive, der som vi vandrer i lyset, altså våger vedkende os selv, ligesom han er i lyset, der har vi samfund med hverandre og med Gud selv. Og Jesu Guds søns blod renser fra al synd. Fra al synd. Jeg har været på fjellet i påsken. Jeg har snakket med ældre troende, som ikke turde tro det. Ja, for det jeg har gjort, det er så groft. For mig findes der vel ikke tilgivelse. Noget kanskje, men alt. Skriften siger, al synd, uanset. Med løftet hånd, med sænket hånd, uanset.
Hvad du bærer med dig, lad det få lov at sige ind hos dig i dag. Moses måtte sige kanskje på langfredag, så siges der ikke kanskje, men der siges, det er fuldbragt. Og så skal du og jeg få lov at vide, der vandt hans soning for Moses, for Israel i den gamle pagt. Alle de ofrene, som var båret frem, som i sig selv ikke var i stand til at frelse, hvordan skulle blod af bukker og okser kunne rense fra synd, spørger Hebræerbrevets forfatter retorisk. Og så viser han til det ene offer. Og så står det ved et underligt Hebræerne 10:14. Med ét offer har han for altid gjort den fuldkomne som helliges. Og det at blive hellige, hvad er det? Det er at sætte sin liv til Jesus og blive renset i hans offer og vide på grund af ham, ejer jeg venskab med Gud, har jeg en åben himmel, har jeg en levende håb. Min ven, han døde for dig. Og derfor er Golgata den bedste, og langfredag den bedste dag i historien. For det er den dag, hvor der bliver opgjort for al min uret, og hvor han skænker mig sin ret i stedet. Det kan jeg komme frem med for Gud med. Og derfor, Moses, om du aldrig så gerne vil slettes af Guds brug for dit folks skyld, det trænges ikke. For der er en forsoning undervejs. Men den kærlighed, Moses har, den kærlighed, Paulus har, den kommer til dig og mig som en udfordring. Har du modtaget frelse, har du modtaget tilgivelse for dine synder, så siger apostlene, der kan du ikke længere leve for dig selv. Er en død for alle, så er vi alle døde, og han døde for alle, for at vi som lever, ikke længere skal leve for os selv, men for ham, som døde og opstod for os. Og har mødt Guds nåde i Kristus betyder, jeg kan aldrig mere sidde roligt og se på, at verden går sin skæve gang. Den lægges på mit hjerte. Jeg har fået en bønneopgave. Og jeg har fået en opgave med at bære ud vitnesbyrdet om den Jesus, som har vundet frelse, ikke bare til mig, men til hele slægten. Derfor er den nødvendige frugten af det at møde manden fra Golgata. Det er mission. Jeg kan ikke beholde det for mig selv. Dette må gives videre. Kanskje, nej heldigvis ikke kanskje, soning. Fuldkommen soning i Jesu Kristi blod. Lad det få lov at nå ind. En uskyldig har givet livet for den skyldige. Hvem er han på korset? Han er Gud menneske. Men hvad betyder det? Det betyder Gud selv frelser mig fra Guds vrede. I sin barmhjertighed og i sin nåde frier han mig fra den evige dom, som ellers var min skæbne. Og så aner vi spændingen i Gud selv, her i disse kapitler. Det er Guds vrede ved øjeblikket folket, men det er Guds barmhjertighed, ønsker at bære dem og frelse dem. Og bruger Moses som den, som beder for folket, og som stiller op på deres vegne. Moses er for Guds ansigt, og Gud kommer til Moses og siger, okay, jeg skal gå med videre, det vil sige, jeg vil ikke gå med selv, dette folk er for vanskeligt. Jeg vil sende med min engel, du kan læse det i begyndelsen af kapitel 33. Jeg vil sende en engel foran dig og drive ud folkene i landet, du skal få. Dra op til det landet, men jeg vil ikke dra op med dig, for du er et stivnakket folk, ellers kunne jeg fortælle dig på vejen. Gud sliter med sin vrede i møte med dette folk og deres synder. Men der ved Moses, jeg kan ikke gå et skridt, hvis ikke Gud går med. Det kommer ikke på tale. Og dermed begiver Moses sig igen ind for Guds ansigt. Han har været der for at finde soning. Han har været der for at afvende Guds dom og Guds vrede. Og nu kommer han igen for tredje gang og siger, Herre, jeg går ikke et skridt. Du har lovet. Og så binder Moses Gud på hans løfter. Og det skal du og jeg få lov til. Utroligt. Den almægtige, han som bærer alt, han lader sig binde af sine egne løfter. Og derfor er det at være en kristen og det at bede, det er ikke først og fremmest at komme med alt det, som ligger på mit hjerte, men det at bringe Guds løfter tilbage til Gud selv. Herre, du har selv sagt. Moses gør det. Moses siger til Gud, Gud, du har lovet at gå med. Og igen, så får Moses bønnesvar. Og Gud møder Moses og siger, jeg skal gå med. Du skal slippe at gå alene, Moses. Jeg tager ansvar. Jeg står ved mine løfter. Du kan regne med mig. Du har bedt og bedt, og du synes det ser ud, som om der ikke kommer noget ud af din bøn. Min ven, løft op løftene. Giv dem til ham. Sig det til ham. Du har selv lovet. Det er det, jeg kan gøre for mine ufrelste. I familien, i den nære vennekreds,
i naboskapet. Jeg kan lukke dem op, løfte dem op til Gud og sige, Gud, du har lovet. Du har sagt, bed, så skal du få. Herre, jeg holder fast ved dit løfte. Jeg våger at tage dig på ordet. Og Gud kommer tilbage, du kan læse det i Lukas 18. Han kommer tilbage og siger, når den uretfærdige dommer hører enken, som ikke giver sig, hvor mye mere skal der ikke deres far, som er i himlen, høre sine udvalgte, de som råber til ham dag og nat. Han har givet dem ret. Han har givet dem ret til at bede, og han har givet dem ret til at bruge Guds løfter. Og derfor ved jeg, han er med mig alle dager ind til verdens ende, for det har han lov. Og så tager jeg ham på ordet. Og tro, det er at våge og gribe Guds løfter og holde dem fast, både for dig selv og for Gud, og vite, Gud står bag dem. Han gør det, han har lovet. Og så går han med, og så får Moses svar. Gud siger, jeg skal være med, som jeg har lovet. Moses har været inde i en dramatisk bønnekamp med Gud. Det har gået på livet løs, og det har gået på hjerteblodet løs. Nå oplever han, at han omsider er blevet hørt, han har fået det, han bar om. Og der stiger frimodigheden, og så beder han i kapitel 33, i vers 18, lad mig da få se din herlighed. Gud, lad mig få se dit ansigt. Lad mig få se dig ret på. Sådan har Gud været synlig i skyen. Nå ønsker jeg at se dig, Gud. Moses kan ikke komme tæt nok. Og så får han et mærkeligt svar. Gud siger til ham, ingen kan se mit ansigt og leve. Moses, der vil du dø. Men du skal få lov at se mig bagfra. Stil dig her i klippen, så holder jeg hånden over, mens jeg går forbi. Og så råber jeg ud mit navn. Og så skal jeg tage hånden bort, så du får se mig bagfra. Aldrig kom mennesket længere i deres forhold til Gud efter syndefaldet, end Moses, når han fik lov at se Gud bagfra. Og Gud går forbi Moses og råber ud sit navn. Du kan læse det i kapitel 34. Der steg Herren ned i en sky, stilte sig hos ham og råbte ud navnet Herren. Herren gik forbi ham og råbte, Herren er Herren, en barmhjertig og nådig Gud, sent til vrede og rig på miskøn og sandhed. Han holder fast på sin miskøn i tusind slægtsled og tilgiver synd, skyld og lovbrud. Men han lader ikke den skyldige slippe straf, for fædrene synd straffer han barn og barnebarn og tredje og fjerde slægtsled. Og Moses bøjer sig i tilbedelse for Herren og siger, Herre, hvis jeg har fundet nåde for dine øjne, så gå med os, Herre. Selvom dette er et stivnakket folk, så tilgiv vores synd og skyld og gør os til din ejendom. Og så fornyer Gud pakten med Israel. Aldrig kom mennesket længere end Moses, når det hjalp at se Gud i den gamle pagt. Du og jeg er mye længere, for du og jeg lever i den vidunderlige nye pagt, hvor Gud selv er stikket ned og er blevet menneske og har vist os sit ansigt forfra på en måde, som gør, at vi kan se ham og leve. Og Johannes vidner og siger i Johannes 1:14, vi så hans herlighed, vi så hans ansigt, og det var fuldt af nåde og sandhed. Og når Philip han siger, Herre, vis os far, og det er os nok, så svarer Jesus ham i Johannes 14:9, den som har set mig, har set far. At være en kristen og have mødt Gud ansigt til ansigt i Jesus Kristus, som den nådige og barmhjertige, som den, der tilgiver og rejser op og giver nyt liv, og som åbner himlen for dig. Og så slipper du ikke under prøvelsene. Det er en del af vandringen. Så vil du møde modbakkene, så vil du møde udfordringene. Men Herren går ikke fra dig. Han bliver. Og han er hos dig hvert øjeblik. Og du skal få lov at vide, han er nådig og barmhjertig. Og jeg svigter. Jeg svigter igen. Jeg er ikke færdig med det, så længe jeg er her i tiden. Men jeg får lov at være der, hvor han tilgiver. Hvor han renser. Og så er det min kristendom. Ikke at jeg er fuldkommen. Ikke at jeg er velbygget. Det handler ikke om mig i det hele taget. Det handler om ham. Han er min kristendom. Han er min retfærdighed. Han er min helliggørelse. Han er min forløsning. I ham har jeg alt det, jeg trænger. Og så får jeg lov at flytte opmærksomheden bort fra mig selv og feste den på ham og vide, han er der bestandig. Og han er der altid i sin nåde og i sin barmhjertighed. Nej, jeg slipper ikke uden om de ydmykende øjeblik, da jeg en gang til må bøje mit hoved og sige, Herre, jeg har syndet.
Men jeg får lov igen og igen at gribe det med den samaritanske kvinde. Kom og se en, som har sagt mig alt, jeg har gjort. Jeg kan være ved mig selv, for jeg har mødt en, som elsker mig midt i og på trods af, og som ikke går fra mig. Du har set Gud i Jesu Kristi ansigt. Eller har du det? Han er her i dag for at møde dig. For at åbne dine øjne og dit hjerte. Så du ikke prøver at flygte fra dig selv. Så du ikke prøver at fornægte sandheden om dig selv. Men så du våger at være ved dig selv i Guds nærhed. Og høre ordet om ham, som gav alt for din skyld. Kristendom, det er ordet om ham, som var villig til at ofre alt, og som gjorde det. Der står et mærkeligt ord i Ezekiel 22, vers 30. Jeg søgte blandt dem efter en til at stå i gabet for mit åsyn, men jeg fandt ingen. Det er Israels tragedie i 587 før Kristus, når Jerusalem og templet går under. Der var ingen Moses, der var ingen Paulus til at give hjerteblodet sit for folket. Der var ingen Jesus endda. Men Ezekiel 22, 30 peker med sit negative udsagn, jeg fandt ingen, frem mod det øjeblik, da han er der. Han som står i gabet for Guds årsyn. Det er det, som sker langfredag. Han stiller sig imellem. Du og jeg står anklaget, og anklageren har ret i alt det, han siger om os. Og så kommer der en ind i retssalen, stiller sig foran dommeren og siger, jeg har taget deres skyld, jeg har taget deres straf. Og så må dommeren fælde den mærkelige dom. Du er fri. Du kan forlade retssalen som et frit menneske. Du er frikendt for den himmelske domstol. Og derfor kan han sige det, Jesus i Johannes 5, vers 24. Den som hører mit ord og tror ham, som har sendt mig, han kommer ikke for dommen, men er gået over fra døden til livet. Jo da, vi skal alle frem for Guds dom, men den dag skal du opleve, hvad Jesus betyder. For de, som har navnet skrevet i livets bog sammen med Moses, de er frikendt i Guds dom og går ind til den evige glæde, intet mindre. Gud går med sit folk, han trækker sig ikke under. Moses står i prøvelsen, kommer Gud nærmere og får lov at komme så langt, at han ser Gud bagfra. Du og jeg er ikke Moses, men midt i den troskamp, du og jeg står i, skal vi få lov at vide, han går ved min side. Han leder min gang. Han bliver ikke træt, han som jeg. Og er der nu, jeg forundres over, så er det vel, at Gud ikke har gået træt af mig. Jeg havde forstået ham, om han havde sagt, nu gider jeg ikke længere, nu får det være nok. Og så kommer ordet og siger, fortsat er du elsket. Fortsat er du dyrebar. Og jeg kan ikke slippe dig, og ikke forlade dig. Tag det til dig, min ven. Det er dig, det hjælper, akkurat som det hjælper mig. Herre Jesus, tak for et fuldbragt frelsesværk. Tak fordi du var villig til at gå ind i gabet for Guds åsyn i vort sted. Og tak Herre, at du var mægtig til at forsone det, som Moses ikke magtede at forsone. Tak Herre, at hos dig finder vi en fuld tilgivelse. Og tak Herre, at du aldrig slipper os og aldrig går fra os. Herre, giv os mod til at blive hos dig, uanset hvordan livet arter sig, og uanset hvordan vi oplever det. Hjælp os til at se, at det alene er i dig, vi har vort håb. Amen.